Så man starter med at skrive termin, et beløb. Et antal terminer, der skriver man 1, 2, 3, 4, 5 sider. Det er jo en bare sådan. Går vi herhen, og så skriver vi kapital. Og nede der skriver vi rente. Så starter vi ud med et for eksempel sige kapitalen er 1000, og renten er på 1%. Går man op på 1'er, til nulstedet, tager vi den her, sætter vi et lig-med-tegn, lig-med, dollartegn, F, dollartegn, 3, gange, parentes, dollartegn, F, dollartegn, 4, plus. Så nu har vi det her. Så sætter vi den der. Så sætter vi sådan en kineserhat her. Så skal det være med den her. Der sætter vi ikke noget dollartegn. Når vi så sætter den der, så tager vi den der, og hiver vi bare ned. Og så regner det ud for os. Så hvis vi bare går herhen nu, 10, så regner det automatisk ud.